Hvad fanden er der sådan ved mig? Han forventer nok, du tager telefonen, når der er farfar, han ringer til. Men jeg gider fucking ikke hjælpe med det her køleskab. Hvad lader de ting være der? Køleskab? Ja. Det skulle sgu da en fryser. Hey, nu lader du de ting være. Ja. Hvad fanden er det også? Vi skal da også er vigtigt. Jeg skal til fest. Okay, og det er lige pludselig fedt at gå til fest hele tiden. Det er sgu da meget normalt, når man går i første gang. Hvad er der så ufedt ved at komme ud med mig og dykke så? Hvad lader de der ting ligge? Jeg skal aldrig nå den der fucking klamme se. Hold da. Når jeg først har fundet den skat nede på bunden af søen, så bliver du så jaloux, når du stadig er i Silkeborg, og jeg er flyttet til Aarhus. Der er faktisk ikke nogen skat, Mathias. Så løfter den der. Så kom med den. Du kommer aldrig til at blive rig, fordi du bruger fucking alle dine penge på hash, ikke også? Okay, så det ja. Gør jeg simpelthen. Men hey, vil du blive høre min sang? Nej, jeg gider ikke høre din sang. Især ikke, når du har lavet den, for jeg hjælper ikke dig, hvis du ikke hjælper mig. Så skrider jeg sgu da bare i en by, hvis du skulle være sådan noget. Det er da fint. Så tag afsted. Og hvor du er? Jeg tror faktisk, jeg tager Hjalte med ud. Hvis I ser mig noget, så fucking lad være med at sige hej, okay? Hvad så? Du har ringet til Mathias. Bare lad være med at lægge en besked. Vi ses. Hey Mathias. Det er et år siden i dag. Du er snart blevet 19 år. Hvor hun har det virkelig skidt lige nu. Hun er mega ked af det. Men jeg leder stadig efter skatten. Men jeg skal nok blive ved. Det lover jeg. Og vi var lige startet i 1.G, og Nova, hun gik bare fra at være... Altså... Det mest sociale menneske, jeg kender. Altså, hun var alle steder, altid, og så... Nu kender jeg hende bare så godt, at lige pludselig, så det var bare væk. Og vi andre, vi... Altså, vi hyggede jo bare rundt og lavede alt det, som man nogle gange gør, når man er ung, altså. Og hun fik en eller anden... Hun fik sådan... skør en hobby med at svømme rundt nede i Almindsø for at lede efter skatte. Og en ting er, at I skal til fest, ikke? Men I skal fandme ikke holde rundt og tikke alle mulige gamle mennesker for penge nede ved Rema. Albert, det er overhovedet ikke det, vi gør. Det er jo præcis det, I gør. Nej. Jo, det er. Men vi har jo ikke nogen penge. Nej, det er der ikke nogen på jeres alder, der har. Nej, men mor har givet slov mor til både at få penge og tage til fest. Du har ikke snakket med mor i sådan en uge. Hvorfor faktisk stresser du så meget hele tiden? Jeg stresser ikke en skid. Det skulle da fordi, I har ikke styr på, hvad I har gang i. Det. Ja, det hjælper jo ikke noget, at du har styr på det. De har jo ikke fået lov, Sofia. Du har ikke fået lov, Signe. Jo, jeg har fået lov. Signe har fået lov. Du kan ikke bestemme, om Signe har fået lov. Der er ikke nogen, der giver lov til at rende rundt på den måde, som vi gør det. Så går vi bare et andet sted. Nej, det er jo lige præcis det, I ikke skal gøre. Men så overfør. Vi vil bare have lidt penge. Jamen, hvad vil du have? Jamen, vi betaler for alle tre, og skal vi ikke også have med? Jo. Så sådan 500 kroner. 500? 600. Du skal ikke bestemme, hvor meget jeg skal overføre til jer. 400. Tak. Og så drikker I det med Signe, ikke? Nej, vi tager hjem til Isabel. What? Det er jo ikke det, du har fået lov til. Nej, men Albert, du behøver ikke bekymre dig så meget. Altså, du burde virkelig bekymre dig. Mere om dit tøj, så. Altså, fordi du skal til fest og se sådan der ud. Det er bare ikke nice. Vi ses. Hey. Hey. Hold nu kæft. Ja, der. Ja, tak. Kan du ikke flytte det der? Jo. Fuck, der er meget grej. Altså, hvad sker der med de her piger? Jeg ved det. Seriøst ikke efterhånden, mand. Jeg tror, de skal til fest hjemme hos hende der Isabel. Ja. Men hey, du vil være klar, hva'?
Er du ved at være klar eller hvad? Jeg tager med. Jo, du gør. Du tager med, og det bliver mega hyggeligt. Laura og Agnes står og venter. Hvem er Agnes? Laura, kusine. Agnes fra Vældeby. Ja. Mm. Det bliver røvgrineren. Kom nu, Nova. Det er jo ikke rigtig sådan en festdag. Nej, det ved jeg godt, det ikke er, men du havde da heller ikke tænkt dig at være alene, har du? Jeg ved godt, at det er et år siden. Hallo, Pia? Hallo? Jeg troede, vi skulle afsted. Skal vi da også? Jeg er lige i gang med at overtale Nova. Ja, okay. Jeg tror, jeg smutter hjem, desværre, Pia. Du skal ikke med. Jo, det skal hun i hvert fald. Lækker? Mm. Ja. Det synes jeg da også, jeg er glad for sygevarer. Det forstår jeg også godt. Det er fucking fedt. Mm. Det er det i hvert fald. Jeg tror bare, I skal bare tage afsted, Pia. Ikke også? Hvad så? Ja. Vil du give mig den her taske, eller hvad er det, den er blå? Mm-hmm. Det er da også et fedt sted, det her. Ja. Ja, det er virkelig flot. Jeg kan virkelig godt lide den der konstruktion med broen. Det er ved, altså, jeg har ikke set noget lignende før. Det er også helt nyt, faktisk. Ja. Og du kommer her meget? Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Hvor lang tid er det, du har dykket? Hvor længe? Halv år, cirka. Hvad så, er sådan selv for dykning, eller hvad? Men, jamen ja, jeg har faktisk hele mit liv, har jeg faktisk vildt gerne vil dykke. Det er noget, men jeg ved ikke så meget om det. Hvor er det så, du plejer at hoppe i her? Det derude. Hvorude? Ja. Nu stiger. Okay, jeg viser dig. Fuck, det er koldt. Har du været inde her i dag? Ja. Du ved godt, vi har brugt et år på det der, ikke? Jo. Og så kommer hun fucking og klæder den på 2 minutter. Det er fucking typisk. Hvor er det også typisk? Er det simpelthen, det er helt derude på spidsen, at du er? Ja. Ja, det er ude ved den, altså den i midten der. Ja. Det er der. Det er fedt. Jeg hopper i. Det er super fedt. Jeg kravler i. Så flot. År går fandme hurtigt. Det gør det. Fandme stod det hele væk, mand. Skulle der have hjulpet mig? Er du fandme gået til den? Okay, kæft. Snak om. Var der endelig mange? Altså, til begravelsen? Men det væltede med mennesker. Altså, totalt prøvet. Var det flot? Ja, totalt flot. Mathis lille søster. Hun sang en eller anden sang. Vi skrev den sammen med et eller andet. Ja. Jeg er ikke sikker. Men det var dengang kisten blev brugt ud. Skal vi gå? Okay. Hmm? Det er fint. Men dude, du skal også bare sige til, hvis der er et eller andet. Ja, det er fint. Altså, jeg ved godt, det var pis. Ja, jeg har det bedre. Det er godt. Fedt. Fem? Det skal ikke gå. Der går jo. Når man er ungdomskærester, så tror jeg altid, at der er det der aspekt i det, hvor man ikke rigtig ved, hvad man skal, når man er færdig med at være gymnasiekærester. Passer ens drømme, sådan at man kan blive ved med at være kærester, eller gør de ikke. Og så tror jeg også, at det var helt vildt meget med mig og Hjalte. Jeg har i hvert fald tit tænkt tanken, om mig og Hjalte egentlig var gode for hinanden, og om det måske bare var bedst, at vi bare holdt en pause. Men ja, jeg kunne bare heller ikke rigtig få mig selv til at skulle være den, der ligesom skulle gøre Hjalte ked af det igen, efter at han endelig var begyndt at leve lidt. Det er jo for sindssygt, det der med Almindsø. Jeg har lige googlet det. Der står synes, der ligger skatte på bunden. Ja, det er det, jeg siger. Det er jo taget direkte ud på en eller anden fucking syrøverhistorie, eller sådan noget Peter Pan. Det er jo ikke rigtigt. Det er altså rigtig langt døde efter at dykke. Ved du godt det? Det er fucking sygt. Men altså, du skal tænke, jeg er jo ret rutineret. Okay. Så det er faktisk virkelig meditativt at gøre. Hvad er det, vi ser? Det er nylon. Ja. Ja, han sådan en. Vi hører hende sygt meget. Det er sådan en. Ja, det kan du ikke. Nej, det ved jeg ikke. Vi ved det ikke rigtigt. Ja, men der er faktisk ikke rigtig nogen, der ved, hvad det er. Altså, hvem det er, der har lavet det. Det er det, der er ret basic. Mm. Techno-musik. Det er house. Men ja. Fedt, men det er en tilkøbet ting. Ja. I like it. Mm.
Hvor mange kommer til festen? Ja. Sådan 1500. Ja. Sådan 1500. Fucking mange mennesker. Sådan cirka 500. Det er jo sindssygt mange mennesker at gå på gymnasiet. Mm, yeah. Men er det ikke så kramt? Ja, det er jo fedt, ikke? Ja, ja, det er vildt. Ja, alt er bare et sted. Ja, mm. Så bliver det måske ikke noget problem for mig at komme ind. Nej, det tror jeg sgu heller ikke, det gør. Men Agnes, hvad laver du, når du ikke er i Silkeborg og får set hende? Så går jeg på gymnasiet. Jeg går på KG i første G, og så har jeg min kæreste, William. Også kommer vi? Nej, nej, faktisk ikke. Men ja, det er sådan lidt, tror jeg lidt, jeg venter på, at jeg kan flytte hjemmefra og komme videre på mit eget og sådan nogle ting. Ja, det er fint. Ja, det kan være, at jeg skal flytte til Jylland og få mig en gård, holde nogle kør og høre noget nylon. Så slå mig lidt løs. Så holder vi fest på kommet. Ja, det synes jeg. 1500 elever. Alle sammen. Skal vi bare skrive? Nej, vi er jo lige kommet. Helle, skal du med, Helle? Jo. Oh. Helle, skal du med? Jeg har lige to sækker. Okay, skal vi ikke bare gå ind, og så kan vi tage hjem, hvis det er det? Jeg går altså ind nu. Så må vi ses derinde, ikke? Ja. Det er også det, du gerne vil. Come on. Men altså, der er jo ikke nogen temaer, hvor man kan være sådan flot. Altså, hvis jeg var i festudvalget, ikke? Jeg havde så mange gode idéer. Ja, ja, præcis. Ja, det ender altid med mig. Okay, han er fucking cute. Mm. Han er vildt dejlig. Han er fucking sød. Og ham typisk skulle da bare længe. Ham skulle da bare længe. Ja, han hedder Hjelte. Ja, hej. Ja. Jo, jeg har bare ikke rigtig snakket med ham, så... Nå, men så en gang skal jeg være den første, jo. Du har ret. Ja. Du har ret. Det, ja. Det var lidt, jeg synes, det var, du skal gå efter ham. Ja, det skal så flossen lige flytte. Bam, giv en drink. Jeg ved ikke hvad. Helt klart, jo. Det, ja, det skal måske. Jo. Hold hånden med en fyr først, eller kys med andre end din mor. Fucking kæft. Du skal lave mere end at holde hånd med ham. Ja, jeg skal. Du skal gå hele vejen. Ja. Jeg skal, ja. No life. Du skal ikke. Jo, du skal have en op. Ja, men der skal være stand på alt muligt. Alle dame på og dame på, ikke? Alle har lidt noget med alle, ikke? Er det vejrudsigten? Hvad laver du med vejrudsigten? Det var det, hvis jeg skulle dykke i morgen. What? Du vil dø i morgen? Jeg har faktisk bøllet på det, jeg tror lidt. Så vil det fucking have det. Fucking klar. Kan det anbefales? Ja. Så er det bare det, du gør? Mm. Ja, det synes jeg. Kæmpe flag. Kæmpe flag. Du ser godt ud. Lige med toilettet lige. Jeg skal i hvert fald lige have nogle hølser. Mm. Ja. Nå. Vil I ikke tage noget med til mig også? Jo, vi skal, jo. Vi tager med, til alles. Og så er der fucking floor bagefter. Det er floor. Ja. Ej, forfærdelig. Jeg ved, at de var over det hele. Ej, det er flot. Det er super flot. Det var altså godt, du kom med, synes jeg. Ja. Det står ikke det. Jo, det er vildt hyggeligt. Det er, ej, det er virkelig hyggeligt. Det er også den dejligt at være her. Kæmpe ja. Sted. Mm. Jeg er meget fed af at høre det med min bror. Laura, hun fortalte mig lige om det. Ja, det må undskylde, hvis jeg virker sådan lidt off. Det er bare... Nej, du skal da slet ikke undskylde. Det er også, altså... Vildt, at det er et år siden i dag, tænker jeg. Det var lidt hårdt. Det er så syret. Altså, det er et år siden. Ja. Jeg føler slet ikke sådan, tiden har gået. Den var sådan helt på pause. Hvad skete der? Hvis jeg må spørge, om du har lyst til at snakke om det? Vi er jo til gymfest.
Vi skal ud og danse, ikke også? Ja, det kan godt være. Det kan godt være, men... Jeg vil meget gerne høre, hvis du har lyst til det. Jeg tænker, at der må være mange tanker om sådan noget. Det var jo lige der, hvor jeg også startede gymnasiet. Og jeg havde det egentlig virkelig fedt. Festede en masse og løb efter drenge og sådan noget. Og så den aften der, så havde jeg lige været nede ved vandet og sige farvel til Mathias, fordi han skulle ud og feste med nogle drenge. Og så var jeg taget med tøserne, fordi vi skulle prøve at snige os ind på klub. Og det virkede faktisk. Vi kom faktisk ind. Det var vildt fedt, men min far han ringede ret hurtigt. Jeg havde ikke noget været derinde ret lang tid. Og jeg kunne bare høre på ham, der var et eller andet, der var helt galt. Han lød sig ikke som sig selv. Han sagde, at jeg skulle skyve mig ned til vandet, så fik han vist også sagt det. Jeg kan ikke helt huske det. Altså, at han var faldet i. Og så løb jeg bare fra det der diskotek ned igennem skoven så hurtigt jeg kunne. Jeg var helt sådan desorienteret, da jeg kom derned. Der var sygt mange folk. Og ambulance og sådan noget. Alle de der drenge, de var vildt fulde og fik sad bare. Jeg kunne bare ikke forstå det. Altså, hvordan han kunne være druknet. Han var jo sygt god til at svømme. Han dykkede hver anden dag. Der var ikke nogen af de drenge, der vidste, hvad der var sket. Så nu så prøver jeg ligesom bare at finde ud af, hvad der er sket. Så jeg sådan kan få lidt afklaring med det hele. Tak, fordi du gad at fortælle på det. Tak, fordi du gad at lytte. Selvfølgelig. Skal vi have en god aften? Jo, det skal vi. Vi skal ud og danse. Jeg ved ikke, hvad der rører sig i mig mere. Men det er som om, jeg mærker dig, selv nu du ikke er her. Jeg ved ikke, hvad der rører sig.